dine venner og lege. Nu er det morgen, Kasper. Du skal ud af fjerne, og ikke være så sløv. Kom også lige med alle de andre, du tog fra. For morgenstund er guld i mund. Kom nu, Kasper. Kom nu op med dig. En ny dag gryder. En ny dag venter med legekammerater og mad. Solen skinner udenfor på Kaspers numse. Ja, det er tak for det. Han optræder i hvert fald ikke på film. Nej, det gør jeg ikke. Det må du ikke tro. Kom nu op, Kasper. Vi bliver nødt til at hjælpe ham lidt på vej. Så hjælp ham, ven. Vær sød. Vi er nødt til at tage fat i det. Der er spiret en ny dag. Nej, morgenrøden rejser sig just. Store bjørn.